En god nyhed. Jeg kommer til at gå live for første gang om i morgen, når jeg kommer hjem fra min skole. Selvfølgelig gælder det så. Bør. Okay, se det der headset, jeg laver på dem. Okay, ikke ham der. Men ja, sikkert under kommentarer vil sige, jeg glæder mig til i morgen, for jeg ved godt, det jeg har den her YouTube-kanal, jeg har haft den i så lang tid, og jeg ved hvordan I fuck jeg får det her lort væk. Ja, men yep, jeg skal nok prøve at få fikset det, og jeg skal nok prøve lige pludselig at få bekræftet til, at min video kan være længere, hvis I godt vil have det. Hvis I godt vil have, at det skal være lidt længere, for mine videoer er faktisk rigtig korte. Men jeg er lige glad, fordi jeg vil prøve at lade dem længere. Men kan I nok bare sige, vi er lige glade. Altså, vi ser nogle andre formand. Men altså, den var stort for mig, og hvis vi kommer op på 1000 lige pludselig en dag, ikke? Jeg har lyst til at hoppe ud over en bro, og jeg vil gerne skulle sige, så jeg sagde bare det. Åbne døren. Hvor er det hovedet? Hvad fuck er det med min sætning? Jeg tror det herinde, for den jeg prøver til den der hurtigt. Nej. Nej, der er der stadig. Det er Mikkel. Hvad til dig? Ja. Det var ikke sådan nogen julegave. Nå, jeg har fundet en blok, der kan holde den. Det er hvad? Så. Kigger mig på missionings igen. Nu er godt ikke. Bare det. Jeg skal komme. Nej. Aldrig nogensinde. Hvad, Mikkel? Hvad så, Mikkel? Jeg savner dig. Nå, og godnat. Jeg skal ikke sove nu. Det tror jeg i hvert fald ikke, jeg skal. Jeg sover nu. Jeg er død. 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 Jeg skulle nok ikke have brugt en shotgun så meget. Men det kommer til at ske nogle gange. Ej, hvad bruger mig godt, der burde tage fucking loot for life. Han er en sweaty sand. Hvad? Sweaty sand? Fuck det, okay. Nu kommer jeg til at sige ting forkert. Og ja, jeg ved godt, der er usynlige ting. Men der har jeg en ting. Et kort. Fuck shit. Knust. Jeg elsker det her. Men den skal nok rydde op bagefter mindre. Hey. Hvis der er nogen, der tror, at jeg vil fucking kidnappe, når jeg er død, så er jeg veldig glad. For i dag vil jeg faktisk være glad for. Jeg vil slippe for mit liv. Okay, ja, det tager vi ikke om der. Men ja. Ja, okay. Skal jeg prøve at lande et fucked up stå, ligesom det yacht? Det ligner ikke fucked up dernede fra, vel? Nej, det ligner bare en helt perfekt båd. Der er ikke sket noget, men den er bare en bådform. Hvis jeg kommer til at sige langt, så tror jeg nok, at mine øjne, men det er ikke det, jeg mener, okay? Fordi min karakter kommer bare til at lade pingvin. Så I kan godt se bunden lige der, ikke?
Nu har jeg seriøst fikset det med nogle steder. Der har jeg nok ikke. Nej, prøv at se derovre. Der ruller lige noget. Jeg er klar til, at jeg kommer lige med derhen. Så rører båden helt væk. Bare vent. Har jeg seriøst fikset nu? Nej, prøv at se. Der. Hvad er der sket med mit spil? Det er nok kommentarer, hvis I ved, hvad fuck der er sket. Nu har jeg gjort noget en gang. Armor. En harpungun. Bedre end ingenting. Et våben er et våben jo, selvfølgelig. Oh my goodness, hvad er det her held, jeg har nu? Hvad er ham her, han skyder efter? Bare, what the fuck? Jeg sværger, men hvad er der gennem med de her botlobbies, jeg er inde i? Holy shit, så lige det der. Min egen karakter tog lige noget mit Mats. Bare. Hvem er der tog min Mats? Hvad er det der her? Det var kraftigt, men jeg har det der dekort på mig altså. Jeg så hvad mit held er lige nu. Med den her shotgun. Men der var meget held for at få den. Okay. Bedre end ingenting. Jeg er ikke så glad for det her våben jeg har. Jeg har ikke nogen long range, okay? Det kan jeg bare glemme alt om at sige, for der har jeg nu. Please give mig en golden scar her. Okay, jeg fik en lille famous. Og jeg er vant til at sige long range eller AR, men jeg er ikke så meget vant til at sige famous. Og lige ved at slå det, skyde det her træ stå. Se alt muligt derovre i båden. Så jeg kan se ligesom hvis jeg var henne med The Agency, ikke? Hvis jeg gik ned til Volten, ikke, så var den bare stå helt åben. Men jeg kan ikke gå derind. Det er det, jeg mener. Her var den sådan en pingvin. Bam. 1, 2, 3. Hvorfor er der 3? Jeg synes 2 på den her. Bam. Den er selv inde i båden. Jeg kan se, hvor jeg er. Okay. Hvor langt skal jeg ind i her? Okay, ikke så langt. Yeet. Hvor jeg kan ikke engang se, hvornår jeg... Der er ikke dernede. Jeg dykker ned i morgen. Jeg ved godt, jeg dørste lige nu. Åh nej, han har set mig, Oh my god, det er en banan. Vi alle ved, at bananer, de er meget farlige. Kom her, banan. Den gik lige igennem ansigtet, hvis I så det. Så jeg var sikker på, at der er mange, der så det. Fordi det var lige foran. Det er meget. Men jeg skal nok også prøve at lave nogle editing ting inde i den. Gør jeg bare ikke med min computer. Så bare lige hurtigt uploade mine video derhen, så men det kommer også tage lang tid. Fuck det. Bare fede, mand. Det kommer også. Okay, så der er... Hvor den er race til henne? Den er jeg på næsten så meget. Jeg kan huske mere end dig. Din abe. Nu kommer jeg til at min far en abe. Hvad er der blå i? Wait. Den var lille, eller hvad? Var fuld. Han er nok stået til hende, for helikopteren er ikke på taget nu, som I kan se. Jeg er fucking thirsty. Den er fucking face morgengrøv nu, altså. Så ikke det der editing, jeg lige laver.
Yeah. Fucking face monker. Jeg bare vil ikke det der. Det er det fucking pinligt, jeg bare laver at prøve. Jeg gør noget, men så gør jeg det faktisk ikke, fordi jeg er en bot. Og han faktisk stadig herinde. Men hvor fuck er det henne? Er det her nu? Jeg kender det her sted. Fint nok nu. Jeg så... Hvor fuck er det egentlig sådan så fast? Okay. Jeg kan ikke lige have noget igen. Hvad fuck er? Ja. Oh. Så. Storm kommer og vi lige med det hvis du rykker dig. Au. Oh my god, han fucking laser. Man kan da control player. Hvad fanden blev med sit control player? Au. Please bare folde de her sweatsuit. Men jeg har faktisk en det. Jeg har faktisk en brick nu. Det er bare ikke en lidt to. Men kan jeg... Det var en blomst, ikke? Okay. Nej, det er en dildo. Det var en blomst, okay. Okay. Fanden, mand. Men som jeg kaldte det en fake blomst. Siger han hurtigt. Hvem er det egentlig? Oh my god, det er ham. Jeg er klar til at freaking joiner ham. Jamen jeg også går. Miau. Jeg har også en også går. Han er bare ikke guld. Men han er fuldt guld, by the way. BT. Men jeg vil bare spise. Og så spiller vi Minecraft. Og jeg bruger man på at se her. The best way to freaking get a easy win. Og jeg sagde min også god vej. Hele guld. Fuck. Det er den letteste måde at få et win på. Igen på skærmen. Hey, jeg siger ikke alle bots skal se min mouse. No. Og Sparko, jeg ham lige i røven. Bitch. Jamen, han har en rigtig floss, men hvis jeg bare godt det her, ikke? Og så kysser jeg den igen. Og jeg er faktisk glad for, at der ikke er kommet noget med sådan. Men hvor er den nu han? Den spiller jeg altså ikke, for det er en copyright musik. Bitch, du skal ikke fucking... Omega. Whatever. But så lige det der fucking headset, der laver på mig. Gud, ja. Okay, det var jeg kraftigt meget god til. Her er det, vi skal lande Lazy Lagoon. Okay, jeg tror nok, I bare synes, så var det bare sjovt. Men det er fucking ikke sjovt, man. Nogle gange kommer jeg til at give mig selv sige hurtigt ting. Hvorfor kan jeg godt klare outfit lige nu? Jamen, jeg har også kommet min kæreste nu. Jeg kommer fra den tykrøv her nu. Så kan jeg fucking smadre over ham. Så leave game og bare gå ind i normal game, for jeg
Jeg kan mega dø til en bot. Og jeg Meowscore er en fucking bot. Og til en gold Meowscore. For det mener jeg så også hver gang. Det er Meowscore. Undskyld Meow. Sammen en broke ass nigga. Jeg har ikke brug for medkit. Det tror jeg i hvert fald ikke, jeg har brug for. Men jeg kan lige godt lide, at det går hen og tage den kiste lige her. Så skal jeg... Miau! Hvorfor var vi ved at sige Michael Jackson? Der er også en volt her tæt på. Kan man egentlig åbne med den her, for den siger konkurs dernede. Når man så går derned, så kan man ikke engang. Undtagen ingenting, men det er kedeligt. What do you mean, bro? Okay, man kan ikke engang have papir. Altså, jeg mobber folk allerede. Broke ass nigga bitch. Okay, man. Jeg kan ikke engang have min Meowscores kort. Okay, der er det bare med for kort, men jeg kan lige hurtigt droppe den her. Prøv at se. Den er pludselig guld. Det er kun mig, der kan gøre det. Okay, godt. Hvorfor synes jeg det er godt? Det var mere sjovt, hvis det var Meowscore. Damn boy. Jagte hanen. Det minder om vores egen katte. Jeg har ikke nogen kills, og jeg prøver faktisk at lede efter nogen lige nu. Men alle folk er bare sådan. Nå, nigga. Shut the fuck up there. Og skriv i kommentaren, hvis I kan se Emma-ven her. Han rykker sine øjne. Nu kigger han lige på sig. Det rykker. Der er bare ikke nogen. Det er Banana Boy. Nej! Banana Boy. Det minder mig om Tobias, det er mest spillet. Banana Boy. Husk, jeg så lige det der ene bot, jeg havde på. Bro, stop. Dude, stop, let me go. Okay, nogle af dem er gode, men ikke alle. Oh my god. Hvad siger jeg? Jeg skal få drikke en banan, ven. Fuck off. Fuck off. You get nothing on this? It's gone cold, which means it's been sitting up there for hours. Don't. Fuck A. Kan der bananer på? Jamen så. Og så døde jeg. Så.
Eller godt. Skal jeg lige væk. Skal jeg se? Okay, jeg gør det. GG. Jeg er mere også god at slappe af. Og nu er der hele dagen, der tørner. Okay. Det er faktisk passe nice. Så hvis I ikke ved, om det er problem, er der mere om det der Minecraft. Og det er ikke det, jeg sådan mener med Minecraft sådan der, altså. Hvordan der skal være fucking bare her. Tak for det der lort. Bitch, han lige var pakket væk. Jeg er ikke klar til at blive kæbet. Jeg kan ved med, at jeg bliver kæbet lige med. Jeg har fucking mistet det. Ja, det er faktisk meget sjovt på grund af. Fuck, nu er den nærpik. Fuck af. Du må godt blive lignet. Jeg ved godt lige om lidt, ikke også? Så sparer jeg lige 1000. Ja! Det er cool spot. Jeg bliver så. Ingenting om det. Så jeg kan ikke se. Jeg har ikke channel med det. Money, get the fuck away. Okay. So I just basically do it bang. Jeg ramte ham lige, men der spiller også lidt skud på en til grund. Yay. Det er glad, der er nok derinde. Nu synes jeg går på jagt. Please bare åbne op for den der dør lige der. Jeg ved det dør, men jeg kan ikke gøre noget. Nå dør, okay. Se det der. Han er på heroppe. Det her med det. Holy shit, jeg har brug for den der. Her har man en gemmer for mig. What the fuck, why? Oh my god, fucking dude. Hvis der ikke var en mere. Han var faktisk ikke finish i denne her gør. Stinky bye. Prøv se, du skader jo kattene mere. Hvorfor er det den, der har gjort dig? Det skal man tro.
Så højt over nok til at ramme. Du er også god til at ramme. Nu skal man også nok med handspil. Når man lukker jeg vil sige, så vil jeg sige den her video, og så skal vi se flere videoer. Men i morgen skal jeg nok livestream for jer og alt det, så ja, peace.